Løg, det er løg. I flasker. Og 4 børn. Det bliver 350 kroner. Okay, værsgo. Her, tak. Her er der armbånd. Tak. Ja. Hov, det skal altså være din arm. Tada! Hov, skulle I ikke være 5 personer? Men det er vi da også. Hov, du skal også have et armbånd på. Juppie! Der var heller ikke